nu. Nej, det var fordi, så var det nat i går. Nej! Og så tror du, vi er fulde, mand. Det er fedt, jeg har det på video, og det er genialt. Hallo! Sådan er det gået i byen. Jeg kunne have gjort det. Du kunne have gjort det samme. Ja! Jeg har det på video! Jeg har det på video! Det er på kamera! Jeg har kamera! Det er tasken! 3.000 kroner for helvede! Hvis mit kamera går i stykker, ikke din kost og smør, er der seriøst. Og så kan man ikke mere. Okay, fair nok.